så smider vi en masse i sted. Vi prøver altså lige endnu en gang. Et stykke masse færdig som 1.34. Ja, Frederik, spænder vi sender afsted. Der bliver sendt afsted på banen. Ah, sendt og sendt, det er måske så modigt sagt. Men Frederik er i hvert fald på vej mod de 100 meter i hans Massey Ferguson 81.30.
Jo, så første mand her i denne standardklasse 5, nemlig Jonas Gadensgaard, Malte Bergerson, 64-99. Hvor fanden er du? Jeg kan ikke køre på bilen, jeg er forælder ikke i dag. Så må jeg ringe hjem til hans bagør, så vil jeg kampe der på en stor mat. Han skal også bare, han har det ude på bilen. Han kan ikke have ham til kampe, det er du og han. Det er fandme også Jakob Gadensgaard, Mads Ferguson, 64-99.